Velkommen til Østjysk TV's politisk magasin Indefra. Vores gæst i dag er Inge-Lise Christensen fra Velfærdslisten, som du stillede op på for som nummer to her til valget sidste år, men uden at blive valgt. Og grunden til, at du er alligevel interessant, hvis jeg må være så brutal, det er jo, at du har jo en fortid som socialdemokratisk byrådsmedlem i Gamle Randers' tid. Ja. Altså ikke bare en almindelig menig socialdemokrat, der var masser af mennesker, der skifter parti, men altså, du har rent faktisk repræsenteret nogen, som har stemt på dig og har valgt dig til at være socialdemokrat i byrådet dengang. Hvor nemt er det at skifte parti? Jamen, det er utroligt svært at skifte parti, fordi når man, som jeg, har været medlem af et parti i omkring 30 år, så er man jo socialdemokrat. Og det påstår jeg stadigvæk, at jeg er socialdemokrat. Jeg mener bare, at partiet har flyttet sig væk fra de grundværdier, som vi havde, i hvert fald dengang jeg sad i Randers byrådet, og i de år, jeg har været socialdemokrat. Så det har taget flere år at tage den beslutning, at... Ja, for det kommer vel ikke nemt. Altså, der er nogen, der siger, at det er ligesom en rigtig skilsmisse, at man skal justere hele sit tankesæt. Og alle, hvad med omgangskreds og venner og sådan noget? Jamen, der er rigtig mange, der sagtens kan forstå, at jeg har taget det valg. Også ud fra de politiske værdier, som vi har, der hvor jeg er fagforeningsformand i FOA. Der ligger det ret fjernt med de værdier, som Socialdemokraterne de kører frem med lige i øjeblikket. At det er ikke velfærden, der er i højsædet lige i øjeblikket. Det er økonomien, der styrer hele tankerne i partiet, som jeg synes ikke, det var dengang. Ja. Altså, man siger jo ellers, at fagforeningsformand, så skal man ligesom være socialdemokrat, for at det hele det kan fungere. Der var engang. Ja. Det er der bestemt ikke mere. Og det vil du jo også kunne se i den holdning, der kommer frem. Vi har flere store fagforeninger, der siger fra over fra støtte til Socialdemokratiet. Og det er jo også, fordi de har fjernet sig fra grundholdningerne i den såkaldte lille mand, som vi også repræsenterer. Jeg synes, der skal være plads til alle i et parti. Og der, jeg har altid tilhørt den ude på venstrefløjen i Socialdemokratiet, så derfor... Det var svært, men jeg synes, det var nødvendigt. Ja. Hvad så med dine forhåndværende partifælder? Det er simpelthen så blevet i Socialdemokratiet. Er der nogle mislyde? Det må der jo næsten være. Det må man sige ja til. Ja. Er der mange? Har det været hårdt? Nu hører man jo altid kun på vandrørene, at der bliver sagt det ene og det andet. Jeg kunne jo godt tænke mig, at der var nogen, der kom og sagde, ved du hvad, hvorfor? Det er der ikke ret mange, der har gjort. Jeg vil sige, at jeg har stadigvæk gode venner og gode kollegaer inden for Socialdemokratiet. Mm. Men der er bestemt også nogen i den anden grøft, som synes, man er uansvarlig, at man ikke er socialdemokrat mere. Mm. Og jeg synes jo netop, man er ansvarlig, fordi man ikke kan stå inden for den politik, der bliver kommet. Ja, der er i hvert fald en skole inden for Socialdemokratiet, som siger, at hvis folk melder sig ud, jamen, så er de jo ikke socialdemokrat, og så er det jo fuldstændig ligegyldigt med dem. Ja, og så sådan... har man også en fornemmelse af, at det er også i Randers. Ja, er der nogen, der har det sådan? Ja. Ja. Okay. Men hvorfor så lige Velfærdslisten? Det er fordi, jeg havde jo meldt mig ud, og så tænkte ikke mere politik. Så kom jeg til at læse programmet for Velfærdslisten. Og det er jo lige præcis de værdier, som det gamle Socialdemokrati har stået for. Det er mere velfærd. Det er, vi går ud og spørger dem, der har fingeren på pulsen. Mm. Hvad sker der netop på din arbejdsplads, i dit område, så vi får dialogen, frem for at vi sidder inde og tænker, jamen vi ved bedst. Mm. Så derfor valgte jeg at melde mig ind i Velfærdslisten. Men der er jo andre også. Altså, der var også på SF og beboerlisten, hvis det var sådan, at du var på udkig, havde jeg sagt. Var det bare fordi, at det dukkede op på det rigtige tidspunkt, at det så... Ja, eller er der nogen forskel, sådan, når det kommer til stedet? Altså, jeg tror, det er meget tilfældigheder. Velfærdslisten er jo et bredt funderet, en bredt funderet liste, hvor man kan sige, at beboerlisten og SF, måske, dem ved vi, de gamle dyder, hvor man tænker... Det kender vi også godt. Det er, sådan ligesom, det er jo nyt og spændende at være med til at danne en ny. Det er måske også nemmere at komme ind i, når alle andre også er nye, eller hvad?
Ja, jeg synes, det har været rigtig spændende at være med til at starte noget op fra bunden af. Hvordan altså, nu siger du selv, at det er noget andet med etablerede partier, men er der også forskel på, altså på parti og liste, altså den måde, de arbejder på? Partier, traditionelle partier kan jo godt have nogle sådan ret indarbejdede strukturer i deres organisation. Hvordan er det med en liste? Er det anderledes? Jamen, det, jeg synes har været godt ved velfærdslisten, det er jo lige præcis, at vi har været... Der er nogen, der er ledige på kontanthjælp, men der er også nogen, der er selvstændige. Altså, vi har haft den der bredde, der gør, at jeg synes, at det har været med til at styrke en liste, hvor vi ikke ensidigt har været, det ved jeg godt, Socialdemokratiet også kunne være. Men der er, jeg synes, jeg manglet forandring og spænding. Mm. Det er måske så meget at sige spænding, interessant. Og se det fra den vinkel også. Ja, men nu tænker jeg også, at i politikudvikling, ikke også, der har man jo i nogle organisatoriske afdelinger af Socialdemokratiet, som ligesom så leverer nogle input, og så er der et næste hierarki, ikke, og så gør et eller andet, og det næste, og det næste, og det næste. Ikke, så kommer der et program ud. Hvordan foregår det arbejde i en liste som velfærdslisten? Jo, men der har vi jo været med til at arbejde fra grunden af at lægge de grundsten, som skal lægges til gavn for en ny liste. Og det er mere flat, flade strukturer, der er kortere fra den ene ende til den anden. Ja. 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 Hvordan ser du forskellen mellem velfærdslisten og beboerlisten? Altså nu, bortset fra, at beboerlisten jo er udsprunget af lejeorganisationen, ikke? Og er mere etableret, ikke? Men altså politisk indholdsmæssigt. Hvor stor er forskellen der? Nej, der er måske ikke den helt store væsentlige forskel. Jeg synes bare, at nu har jeg selv siddet i byrådet sammen med Bjarne Overmark, da han startede beboerlisten. Og jeg synes måske, der er for meget sagsbehandling frem for politik i beboerlisten. Ja. Det er den oplevelse, jeg har set. Og lidt regel fixeret måske? Ja. Okay, interessant. Ja. Altså Bjarne Overmark, han har jo selv sagt på et tidspunkt, nu han er jo ikke uden evner i forhold til at være lidt giftig, hvis det falder ham for, at den eneste forskel, han kunne se på beboerlisten og velfærdslisten, det var, at Kasper Fugger kunne ikke være sikker på at få en valggivende post på beboerlisten. Ja, men altså Bjarne er jo altid god for en spøj, både på den gode og den mindre gode måde. Altså, jeg kan godt lide Bjarne for hans ligefremhed at sige tingene på. Men derfra så til at være en del af beboerlisten, det har jeg ikke lige fremfølt. Nej. Okay. Nu siger du selv, at velfærdslisten er bredt funderet, og der er også mange folk med, og også mange forskellige folk. Der var endda nogen under valgkampen, som forsøgte sig med, at det jo ikke engang var en socialistisk liste. Mm-hmm. Det vil ikke tro I selv på det, fordi, eller hvad? Altså os, der er socialister, vi vil jo gerne, men altså, ja, der var også borgerlige. Ja, der var borgerlige elementer i baglandet, det ved jeg godt, ja. Men i programmet og i politikken og i måden at agere på, så er det jo en klassisk venstrefløjsliste, er det ikke det? Ja, helt klart, det er der ingen tvivl om. Okay. Sådan ser jeg det i hvert fald også. Ja. Nu sagde du selv før, at Socialdemokraterne havde ændret sig, synes jeg, efter dine opfattelser, og få mere fokus på økonomien osv. Men altså, er det ikke en forholdsvis naturlig ting i tider, hvor det strammer til, at så skal man i hvert fald have fokus på, hvor pengene kommer fra, og ikke bare, hvad det skal bruges til? Jo, men politik er jo altid et valg. Altså, det er jo derfor, at der er så mange lister og partier, som der er. Mm. Man kan jo vælge at sige, at vi har brug for, nu kan vi sige sådan noget som hospitalsgade, ikke? Ja. Jeg synes jo, det er skrækkeligt, det de har gjort ved gaden dernede. Ja, i hvert fald delte mening om, hvis vi skal og der, der synes jeg jo, at det kunne være mere relevant, at det blev brugt på varme hænder til gavn for ældre og børn. Ja. Men det er jo meget interessant, at du siger det, for det er jo en ting, som jeg synes, man måske tit oplever,
at nu er der en enkelt udgift, som jeg kan mene om hospitalet skal være, man vil, men altså nu når de der grønne striver, de er blevet malet, så er de blevet malet, ikke? Og så er de der. Ja, og så længe penge, var... og så er de penge brugt. Ja. Ikke? Hvis det er, hvis du vil lave en ansættelse for det, så skal du, som for de 5 millioner, så skal du finde andre 5 millioner næste år, og andre 5 millioner igen næste år igen, og så videre, ikke? Så på den måde, så kommer man nogle gange, i hvert fald der bruger de der argumenter, kommer jo så nogle gange til kort med, at hvad for 5 millioner er det så, der skal bruges til et næste år? Jamen det kan du da godt have ret i, men hvis vi kigger på hele det grundlæggende i økonomien, så ved jeg godt, så skal tingene hænge sammen. Mm. Og det ved vi jo alle sammen også, der har med økonomi at gøre, at enderne skal nå sammen. Men når vi ser de besparelser, der foregår, både på børneområdet og på ældreområdet, vi er lige ude i, der skulle fyres 75, nu er det sat ned til 32. Mm. Alligevel ved vi godt, at det kommer jo igen til næste år. Jeg tænker bare, hvor godt er det at blive ældre i en by som Randers Kommune, hvis der ikke er nogen til at tage vare på de ældre, når man kommer på plejehjem, og til at passe børnene ude i daginstitutionen? Ja, men det er jo fuldstændig fair argument, ikke også? Men det er jo også et fair argument at sige, jamen det kan godt være, men hvor skal pengene komme fra? Jo, Michael, hvis du kigger på at få pengene, så skal det også være attraktivt for en borger, der vil flytte til byen. Og hvis vi vil være attraktivt for borgere, der ikke bor i Randers, så er vi også nødt til at yde nogle serviceydelser, og så kommer skattekronerne den vej til byen. Mm. Og det håber jeg og tror på, at det også vil blive vejen frem. Men altså, hvis vi ser på det som en statisk model, ikke? Altså, nu er der så og så mange mennesker, og de tjener så og så mange penge, og skattegrundlaget er sådan, som det er. Mm. Så er der to, hvis det så ikke når sammen med enderne, ikke? Så er der ligesom to måder at gøre det på. Det ene det er at sætte skatterne op, det andet det er at skære ned på udgifterne. Ikke? Så lad os få skatterne sat op. Okay. Ja. Og hvor mange nye borgere tror du, det tiltrækker? Jamen, det er jo igen pest og kolera, ikke? Mm. Men der er jo også heldigvis rigtig mange mennesker, der godt kan se nødvendigheden af. Og jeg har jo den påstand, det kan så være min påstand, at pengene er der, de bliver bare brugt forkert. Og det synes jeg nogle gange, nu kan vi også se lige i øjeblikket, hvor man har konsulentfirmaer til at regne nogle ting ud, men det er ikke synligt for dem, der sidder i byrådet. Hvor er vi så henne? Altså, så kan du jo ikke som politiker se, hvor er pengene henne? Hvad bliver de brugt til? Og så synes jeg, det må være svært som politiker at være i det spil der. Ja. Dengang, at altså udenbart efter eller på valgnatten, der blev konstitueringen blev foretaget, ikke? Der endte det jo med en konstituering, der var fuldstændig kemisk grænse for enhver form for politisk indhold. Det var en ren deling af de lønnede poster. Og det er jo selvfølgelig en legitim måde at gøre det på. Man plejer at gøre det på en anden måde, hvis man kan, og så indbygge nogle ting, man er enige om. Fordi, var det klogt eller dumt at gøre det på den måde den her gang, eller hvad? Jeg tror, det er jo de muligheds kunst. Altså, det var simpelthen det, der kunne lade sig gøre? Ja. Fordi som jeg oplevede valgnatten, nu sad jeg i lokalerne noget væk fra, hvor forhandlingerne de foregik. Mm. Men det er min helt klare holdning, at det var det resultat, man kunne nå frem til, hvis man skulle finde en konstituering. Ja, fordi man kan sige, at der er selvfølgelig en betydelig indflydelse i at få en udvalgsformandspost. Ikke? Ja. Det er der. Men der ville jo også have været en indflydelse i et stykke papir, hvor der stod, at følgende af velfærdslistens programpunkter skal gennemføres. Helt klart. Og sådan et papir eksisterer jo så ikke. Nej. Og man kan jo så sige, at efterfølgende er det jo ikke, fordi der har været voldsomt meget plads til velfærdslistens synspunkter, hverken i skole eller budget. Nej, det er jo synd at sige. Nej. Så på den led kan man jo sige, at jamen, det er jo både, hvis vi skal kigge både på Venstre og Socialdemokratiet, så har man jo valgt at køre parløb der og sætte de små lister og partier helt uden for indflydelse næsten. Tror du, det er sådan, at en fælles interesse, de har, en måske uudtalt fælles interesse i, at vi lister det er noget, en uting? Det kunne man godt have på fornemmelsen. Ja. Så er man fri for at forholde sig til indhold i listernes politik.
Ja, det kunne, du jo vælge at sige, ja. Men man kunne sige, man kunne forestille sig, at de andre, de vælger at sige, at vi kan, det kan jo ikke nå, at der popper liste op, så forsvinder det igen, så kommer der en ny, så forsvinder det igen. Det, vi vil have noget kontinuitet i det. Det er vel også en fair synspunkt, jo, hvis, hvis det er det, de har. Det får du jo lige netop ikke på den måde, de kører politik på nu. Fordi det, det er min klare holdning, at, at hvis man bliver ved med at holde nogen udenfor, så vil der opstå nye lister, partier til næste kommunevalg. Fordi man kan godt se, eller der vil blive større opbakning omkring, også i de små lister. Ja. Men der er jo flere skoler, han har sagt, inden for alle de der spørgsmål. En af dem siger jo også, at altså, nu har du forladt Socialdemokratiet, inden velfærdslisten kommer op, ikke? Men altså, der er sådan en almindelig ting, man plejer at sige, at man skal aldrig nogensinde true med at gå. Man skal true med at blive. Ikke? Altså, ja. Der, det er jo i samme øjeblik, du har meldt dig ud, er der jo ikke nogen der føler, i Socialdemokratiet, der føler sig forpligt til at høre, hvad du siger. Altså, og det er jo fair nok. Ja. Men har man, er der i virkeligheden ikke større indflydelse i de store, end der er i de små? Ej, men jeg synes det gælder både velfærdslisten og beboerlisten. Er gode til at synliggøre nogle ting, som ellers ikke ville blive synliggjort inden for det politiske område. Mm. Fordi man ikke bare siger ja til alting. Jamen det kan man jo ikke være uenig i. Altså, nej. Det er meget stor synlighed, men er der også nogle... Altså, påvirker det også det, der kommer ud af det? Så er der noget effekt af det? Ja, det håber jeg da. Fordi om ikke før, så til næste valg i... ja, om 3 år. 2017, ja. Ja. Fordi hvis det er sådan, at det hele det bliver holdt hemmeligt for befolkningen, jamen hvad skal de så stemme for? Det synes jeg jo, det er et godt argument for, at de små lister, de skal blive større. Men altså, ja, nu ved jeg godt, at det er... det med at blive holdt hemmeligt, det er jo, altså, det er jo også et politisk kamp, der kører der. Men er det værre? Det er vel ikke værre, end det nogensinde har været, han har sagt, at... forhandlinger foregår i et lukket rum. Sådan er det jo altid været. Det gør du også på dit arbejde som fagforening. Men jeg synes, vi mangler, at det er politikerne, der sætter dagsordenen. Jeg synes, det er forvaltningen, der i store træk får lov til at sætte den såkaldte politiske dagsorden. Mener du det? Ja, det mener jeg. Du tror ikke bare, det er ligesom, de bliver holdt foran sig til at tage skraldet? Nej. Nej. Og det kan jo altså det kan jo have min holdning til. Jo, men det er det, vi oplever i det arbejde, jeg har til daglig inden for FOA. At det er ikke politikerne, der sætter dagsordenen. Okay. Op til valget, der var der jo mange gissninger på, hvor fantastisk godt det ville gå for velfærdslisten. Jeg kan huske, eller bemærke i på et tidspunkt, at du mente, at hvis I fik 2, så skulle I være glade. Mm. Det havde du så ret i, det skulle I have været, ja. Hvis det var. Det fik vi så ikke. Nej. Får I flere næste gang? Det håber jeg. Altså, jeg skal så lige sige, at jeg står standby på det politiske plan lige i øjeblikket, fordi mit arbejde kræver mere end fuld tid af mig. Ja. Så jeg arbejder ikke så meget politisk lige i øjeblikket, men stadigvæk bakker jeg op omkring de ting. Men du er dog nogenlunde erfaren i vurdering af det her spil. Det må her, man så sige, ja. Så men du mener ikke, at det er sådan en altså Randerslisten? Altså det sker jo tit med de der lister, der popper op, fordi i en konkret anledning, som i raseri eller indignation over et eller andet, ikke? At så har de en eller anden opblomstring, og så... flader det ud, fordi at der alligevel er så mange andre hylder, hvor man kan få mere eller mindre samme varer eller noget, der ligner. Altså, ud fra de tilbagemeldinger, jeg får sådan i min dagligdag, så er det min opfattelse, at velfærdslisten vil blive større efter næste valg. Ja, man kan sige, altså det er jo ikke nogen given ting. Altså, beboerlisten har jo ikke været alt andet end døgnflue. De har jo været fuldstændig fast. De har jo holdt siden midt af 90'erne. Og overlevet kommunesammenlægning, selvom de måske ikke var den mest populære ting for Randers, som omegnskommunerne fik med sig dengang. Det kunne være, at det var omegnskommunerne, der gjorde, at de er der stadigvæk. Tror du det? Det kunne godt tænkes. Ja, måske. Men det ved jeg ikke. Men
Okay, lad os så sige, at velfærdslisten også findes i den næste byrådige, altså efter 2017, og måske endda med en mandat mere eller noget. Hvem tager de dem fra? Altså, hvad for et flertal vil der være? Er det bare nuancer af rødt, der kan skifte lidt, fordi at kommunen er blå for tiden, eller hvad? Hvordan ser du på det? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, der kan jo ske mange ting op til et valg. Jeg tror også lige så meget, at hvis der er sådan, at Venstre og Socialdemokratiet, de bliver ved med at køre det parløb, de kører nu, så vil det blive svært at få et rødt flertal. Fordi så kan man ikke kende forskel på Venstre og Socialdemokraterne. Okay, det vil sige, du mener i virkeligheden, at Socialdemokraterne, de leger lidt med ilden ved at... Ja, det synes jeg. Ja. Og det håber jeg så, at det kommer de små lister til gode. Jo, men selvom de så gør det, så er det jo ikke sikkert, altså, at det ændrer på noget på borgmesterflertallet. Nej, men jeg tror også, at Claus Omann, han har fået rigtig mange socialdemokratiske stemmer ved det her valg. Der er formentlig en element af protest i Venstres stemmetal også. Og det kunne jo godt være, at de kunne hives tilbage. Nå jo, på den side så er der altså en anerkendt statistisk sammenhæng i det der med, at man får en ny borgmester, så er der en fremgang ved førstkommende. Ja. Så det trækker der i hvert fald den anden vej om ikke andet. Så altså jeg håber, at Randers bliver rød igen. Ja, men det er ikke, der, vi er vel over den der tid, hvor man siger, at Randers er i bund og grund socialdemokratisk by. Det er vi fuldstændig over. Ja. Så vi har haft Nyhus i studiet her for et par uger siden, eller noget tid siden, som han udtrykte frygt for, at Randers ville ende som sådan en af de her svingkommuner, der, hvor der så var der en periode med en rød, så var der en periode med en blå. Så var der... Tror du, han har ret i det? Det tror jeg godt, han kan have ret i, fordi det er, altså, vi er som vælgere ikke så tro, som vi har været på... Nej, det er jo, du er jo... på vores gamle dyder, så det tror jeg på, han har ret i. Ja. Men hvad skyldes det? Der er vel heller ikke den der, hvad skal vi sige, gammeldags, den der klassebevidsthed, eller der er større social mobilitet, og det afspejler sig jo mange ting, ikke? Altså også, man måske shopper lidt mere i hvad holdninger der er. Mm. Ja, fordi det er ligesom, du sidder hjemme foran fjernsyn, du har din sabber, du kan sappe hen, hvor du vil. Det tror jeg også, man gør politisk. Hvad passer bedst lige til min hverdag? Ja. Op til det valg, og det kan skifte inden næste valg. Jamen det kan det jo lige præcis. Det kan jo skifte. Man har jo forskellige interesser i løbet af sit liv, ikke? Og folk lever jo længere, han har sagt, og strækker sig. Nå, men altså også et livsforløb er meget mere forskelligt nu, end det var for måske 30 år siden, altså fra start til slut, ikke? Ja. End det var for tidligere generationer. Så et eller andet, så er det bare et vilkår, der er kommet til. At man ikke kan regne med folk. Altså, man kan ikke regne med at en vælger er en vælger. Nej. Mere end den ene gang. Altså, nu er det ikke dig, der bliver interviewet, men jeg ved da også, du har skiftet vadested. Jo, det er fair nok. Ja. Jeg står ikke ved min... Eller hvad hedder jeg? Jeg er ikke bleg for at stå ved min blakkede fortid. Ej, det udtalte jeg mig ikke om. Men jeg tror, det er sådan her og nu en stemning. Hvordan har jeg det nu? Og hvad kan jeg støtte op omkring nu? Og det er også, jeg tror også, der vil komme mange nye partier og lister. Altså det har vi også set på folketingsplanen. Ja, det er. Det er jo så på højre, eller hvad er det, på højre side. Jeg har da sågar hørt i pressen, at der var en byrådsmedlem, der skiftede parti inden 4 gange inden for en periode på 4 år. Det må man da sige det. Ja, det var alligevel helt fændigt. Jeg tror, jeg hørte også, vi har haft her i Randers. Har vi ikke det dengang med Randers Listen og Liberal Alliance og det ene og det andet. Ja. Kurt Helge Andersen, som jo blev valgt for en liste og skiftet til en anden, som så lukkede ned. Ikke? Ja. Det kunne han selvfølgelig ikke gøre for. Nej. Men ja. Så det er mig, de sager deroppe lige siden. Dengang Randers Listen kom, der var det jo kulturlivet i Randers, der var på dagsordenen. Ja, det var jo også ligesom tonen, han har sagt i det. Altså, det. Den måde, man altså samarbejdsånden, som var ret fraværende på det tidspunkt. Så Socialdemokratiet har en arbejdsopgave i
at finde sig selv for at blive størst igen. Og det er nødvendigt for, at andre ikke kan få noget albuerum også. Står du på opstillingslisten næste gang på velfærdslisten, tror du? Det ved jeg ikke. Okay, det lyder ikke som en afvisning i hvert fald. Nej. Der kan være mange gode grunde til, at du ikke ved det endnu, men det er ikke sådan, ligesom, vi er i hvert fald ikke kommet derhen til, at det gider du ikke mere. Nej, altså politik er jo altid spændende. Ja. Så alt kan ske. Ja. Kan man forestille sig, at det så ikke bliver velfærdslisten, men at du på en eller anden måde finder hjem, om så må sige, til Socialdemokraterne, eller nej. Det er måske dem, der skal finde hjem til dig? Nej, altså det løb, det tror jeg, det er kørt. Ja. Jamen det siger de jo godt nok. Døren går kun ud af. Ja. Så nej, det bliver ikke i Socialdemokratiet. Selvom jeg stadigvæk ser mig som socialdemokrat. Ja, det siger du jo. Men det er også det, jeg tænkte, at de kunne måske komme på bedre tanker, eller hvad du vil kalde det. Så skal der godt nok ske en hel del inden for partiet i Randers. Ja. Det skal det. Det tror du ikke selv på, kan jeg høre. Nej. Ikke i min tid. Nej, men så er du heller ikke så på den vogn, og så kunne han få at skifte det hele tredje sted. Nej. Altså, nu er det ligesom nu, det her, det er. Altså enten eller. Hvis jeg ikke stiller op på velfærdslisten, så stiller jeg ikke op nogen steder. Nej. Og du bliver heller ikke med i nogle andre steder, tror jeg. Nej. Godt. Der er mange spændende ting, man ellers også skal bruge sit liv på. Ja, altså det er jo, nu sagde du jo selv, at du var lige, stod lidt på standby her lige for tiden, eller lidt på sidelinjen i forhold til det politiske på grund af, det er jo et krævende job også at være fagforeningsformand. Ja. Hvordan har det spillet? Nu siger du, at mange af dine medlemmer godt kan forstå din politiske flytten dig. Men hvordan spiller det hele taget sammen? Jamen, altså, et er, at de kan forstå, at jeg har gjort, som jeg har gjort, men mange har også svært ved at... Og det igen, så skal de også flytte, så hvis de skulle stemme på mig, ikke? Jo. Og der tænker jeg får af og til at høre for... Jamen, man kan ikke både være det ene og det andet. Så det synes jeg er et signal til mig, at nu skal du passe dit arbejde som afdelingsformand, frem for at gå og blande dig i kommunalpolitik. Og det er... Jeg kan også sige, at nu bliver du så heller ikke valgt, jo, så du forsømmer jo ikke noget sådan på formelt plan i hvert fald. Man kan også sige, at dit gamle parti har jo ligesom skilt de der... at der ikke er den der automatiske sammenhæng mellem fagbevægelsen og socialdemokratiet, som det har været. Så et eller andet sted er det jo en generel tendens med, at man skal holde kasketterne adskilt. Ja, fordi ellers kan man blive helt rundt forvirret, hvis der, sådan man ikke lige ved, hvad der er for en kasket. Men dine medlemmer og dine vælgere, i det omfang, det er de samme, skal jo ligesom også vide, hvem det er, de henvender sig til. Altså nu må vi jo så også sige, at inden for fagbevægelsen er langt fra... Alle vores medlemmer er jo socialdemokrater. Ja, ej, de sidder forbi. Ligesom, ja, ligesom det var dengang, jeg gik på grundkursus i 80'erne, det var det. Ja. Det er ikke tiden mere. Nej, der er opbrud i det. Ja. Tak fordi du ville være med, og tak til seerne, fordi I så med. Vi vender tilbage i næste uge med en ny udgave af Østjysk TV's politisk magasin indefra. På gensyn.